Hej, mit navn er Robert Holsted. Og først vil jeg sige tak for, at du klikker ind på siden Reinvent Yourself. Den her side handler kun om én ting, nemlig dig. Selve seminaret handler også kun om én ting, dig. Reinvent Yourself har jo måske et sigte om, at du bliver en bedre leder, en bedre kollega, en bedre partner, eller hvad det er, du ønsker at blive bedre til, men mest af alt at blive en bedre udgave af dig selv. Hele forløbet sigter ikke på at give dig nye strategier, nye teknikker, nye metoder til at opnå de her ting. Dem har vi masser af i forvejen. Det handler om at genskabe, genfinde, genetablere alt det, der ligger i dig. Finde det potentiale og arbejde med det. Det er det, det handler om. Hele forløbet er sat sammen, så det er en lang rejse, der får dig til at bevæge dig igennem alle de tanker og spekulationer, og mest af alt også at tage fat i de ting, som måske en gang imellem har bremset dig i at opnå det, du gerne vil nå. Det her, det sker sammen med en masse andre mennesker, hvor man får inspiration og energi og begejstring og glæde til at tage fat i de ting, som man gerne skal tage fat i, for at man får det, man gerne vil have. Alt det her, det ender jo med, at du har jo lige præcis en ny strategi, nye tanker, nye idéer, en ny måde at leve på, og i hvert fald træffe en beslutning om, hvad det er, du ønsker at opnå her i tilværelsen. Og mest af alt, når du er færdig med seminaret, så er det en del af dig. Det er ikke noget, du har lært, det er en del af dig. Derfor, Reinvent Yourself.